koldt er vandet op. Altså det eneste jeg ved, det er at jeg kommer aldrig til at gå i vandet heroppe. Er det så koldt? Ja, det er sygt. Jeg smager jo lidt godt, at det lige tømmer fra. Men Golfstrømmen flyder jo rundt om Færøerne. Jeg gør den ikke det? Jo, så det er ikke overdrevet koldt, men det er altså rimelig koldt. Men det er jo paradis for vinterbaderne. De kan jo vinterbade hele året rundt. Og hvor er I? Ja, du dør ikke af det i hvert fald. Skal jeg få en af de der panstakker? Før og efter billeder. Før og efter billeder. Det bliver frisk, man gør. Ja. Den her der er ikke nogen, der må trampe på. Det er nok lidt ked af. Hopper du i? Jacken og står flexen til et eller andet show. Hopper du i? Det kunne også være. Ja, det tror jeg næsten. Hopper du i, hvis jeg går i krampemode dernede eller noget? Hold nu kæft, du skal godt ikke i krampemål. Nej, kun grund af alkohol, ikke? Ja, det er rimelig vildt, før vi kørte ned ad bakken, der lige skulle have en tår cola. Det er ikke meget koldere end vandet i Danmark, det der. Her er der en stige, du kommer op. Er det rigtigt? Ja. Fedt, mand. Jeg skal snart hernede og fiske, mand. Jeg plejede jo at køre herned med sådan en skolelærer på 39, jeg kender. Så kunne jeg sidde nede i udsigten og ryge en smøg, mens hun bare sad og bare pik på mig. Men hvorfor skal du overhovedet lave et hovedspring? Fordi det skal man. Jo, det er MC Clemens. Er på banen med en mesterplan. Et hovedspring. Mesterplan. I hvide underhakker. Og halv alkoholchok, mand. Kom så. Lad os få et flot udspring. Hvor hopper du hen? Den der vej ud. Den der vej ud. Bombe i hovedet på Skråt os. ud. Skråt ud. Var der ikke en sten Den var derude, du sådan snakker om? Jamen, den rammer jeg ikke. Den er helt derinde. Laver du et hovedspring? Okay, Færøerne er kendt for, at det er iskoldt vand. Respekt! Fuck, det er koldt! Homeboy! Homeboy! Slap af, det er koldt, mand! Wow! Det var god stil. Clemens, jeg fik det ikke. Kan vi ikke lige tage den en gang til? Retake! Vi er lige nødt til at tage en retake. Det er ikke rigtigt, mand. Jeg fik den ikke rigtig med. Kan du ikke lige tage en hurtig? Jeg tager sat mig også. Det kom. Du kan godt lige tage den en gang mere. Hey, mit hjerte banker nu, mand. Gør du det? Ja. Jeg er også nødt til at tage sådan en dukker. Det kunne jeg godt bruge. Du er lige nødt til at gøre det en gang mere. Ej, det er med ikke. Fik du det ikke, eller hvad? Slap af, mand. Du skal lige passe på hjertet, når du hopper i, mand. Det er kuldechok. Har du statement til det færøske folk? Det er rigtig nok, vandet er koldt, vil jeg sige. Vandet er okay koldt. Hvor koldt er det? Det er ikke så koldt, man ikke kan blive dernede. Hvis man har drukket 2 flasker vodka i nat, så får man det lidt vildt af at hoppe i. Gør man det? Ja. Ej, det er okay, så er det heller ikke værre, vel? Så kom derop. Men lad være med at hoppe derud og svømme 3 meter ud, altså. Fuck. Hvad er det, cutter med en mesterplan? Har du et statement? Det var så statementet fra Big Fucker fra Man får Big lidt et Brother. chok, er det ikke rigtigt? Man vil gerne hurtigt op. Tag fat i den her, så kommer du nemmere. Han ryster også. Det er ikke noget på sådan en halvaraber der. Det var dejligt, mand! Ja, det er dejligt, men det... Fuck, det er dejligt, Anders Handberg. Nu er det din tur at reklame, mand. Hvad siger hjertet til det? Og det er fint nok. Mit, det er bare rum. Hvad siger The Big Fucker from Big Brother? Det kan anbefales. Det kan anbefales. Det kan Hvad for noget anbefales. er det? Det kan anbefales. Sådan en kuldechok der. Og så er det hjemme og have et bad og lige blive nybarberet og sådan noget. Så er vi klar til jer. Så er vi fandme klar. Og vi har det på video, for der er ikke nogen af mine venner, der tror på, at vi har det i vandet. Det er okay, serious. Så man skal aldrig sige aldrig. Jeg har aldrig troet, jeg har det. det. Svært, men det smager ikke dårligt. Det er ikke ligesom i Danmark, hvor man får den der klamme fornemmelse. Nej, det er heller ikke så forurenet her. Okay.
Det er jo smeltet is fra Grønland, der ligger flydet rundt. Ja. Så slukker lige kameraet, så man kan skifte underhakker, eller hvad? Jeg blev med at minde om, at mit hjerte virkede, mand. Dum, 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 så er der techno. Hallo? Hey, er du hjemme? Må jeg komme og printe noget ud hos dig? Alright, vi ses om lidt. Okay.